Frankenstein, der krønter rundt i stuen. Er du gal? Uha, det bliver vildere. Heksehy og flagermus, lange krumme negle. Hjørnetænder vokser ud, når man ser i spejlet. Lugert og lugert. Hør, vampyren sprænger døren ind til Hyggeland. Nu kommer Mr. Monster med en mumiemand. Tordenvejr og ugleskrig. Hør hvor gulvet klirker. Tryk på klappen, skynd dig lidt. Bare lyset virker. Skynd dig og skynd dig. Det så større og spandre. Sig nu bø og sig nu bu. Gyser så vi skriger. Gør os bange og gør det nu. Monster kom nu begge. Før vi gider os ihjel. Monster kom nu begge. Kom nu gør os bange. Vi skræmmer os selv. Nej, se nu vores tv. Det har fået fire ben. Se mig kravler. Og lange grove arme, der kan fange en. Er dyne på. Åh, du søde mine. Glemme alt om video. Bare læg stille.